Jamen, hvad laver du? Jeg lige kommer herom. Jeg har ikke hele dagen, men især her i begyndelsen, du kan også spille dumt, så du skal bare være dig selv, ikke? Jamen, i dag, hvad skal vi i dag? Du skal også lave et arbejde. Jamen, jeg gider sgu ikke det hele selv. Jeg ved sgu ikke, altså, disco. Vi skal ikke danne disco, nej. Vi skal spille, vi skal ikke spille disco golf. Det lyder lidt forkert. Vi skal spille disco golf. Der kommer nogle mennesker nu, jeg tør ikke. Vi skal spille disco golf og ikke disco golf. Okay. Jo. Nu føler jeg helt, jeg er ødelagt den aften. Run! Jakob! Jeg er herovre. Hej. Hej. Hvis du filmer, måske bare skiltet her. Jeg er ikke skiltet. Skiltet er hernede. Og så kan du lige filme op mellem de to lem, så ligger hullet op i midten. Men det er ikke også standard. Ikke mit lem, vel? Lem heroppe, ikke? Would you look at that? Oh my god. Hold kæft, hvad fanden laver jeg med jakke på? Jeg er en mand. Og det er jeg ikke. Nej, I stripper. Kan du skyde 5 meter? Altså, sådan der. Den tæller. Nej, det gør ikke. Plads. Kan vi? Nej. Nå, jamen så må jeg hellere skyde. Ej! Nu er det fint. Wow. Hvis du har livet kært, så gå derud. Jeg varmer op. Don't judge me. I mean, what was that? Jeg ved det ikke. Ja, den jagt der, den kan du selv tage. I'm a monster. Jeg ved godt, det der problem der, når man er fra den forkerte vinkel og ikke kan se hullet. Det er sådan ret træls. Oh shit. Det er Kasper. Du er klar til at se det professionelle. Don't laugh at me. You eat. Altså nu kan jeg se hullet. Kæft mand. Han er fucking irriterende, ham der. Ja, boy! Ej, ej, ej! Det hed disco, ikke? Ja. Okay, den... Der er chance for at... Right back up! Oh shit! Altså... Holy moly! Det er jo sådan cirka 5 meter! Altså... Nej! Nej, hvor er det skidt. Altså, prøv at... Altså, i det mindste er jeg over women's team. Fordi, har du styr på, hvor mange kast du har taget? 3. Nå, fordi jeg... Og 20. Du har taget 2. Jeg var sådan op på, at du havde kastet 21 gange nu. Hva? Hvor kæft, den er dum. Altså... Jeg kan sige jer så meget, at det er den største busk, han nogensinde har skulle arbejde med. Be careful! Ja, ja. Hit me! Not that one! Right through there! Hold kæft, jeg er glad i dag! Jeg kan se den, den er lige der. Vi skal lige ind til... Hvad hedder det? Du ved, det der klædeskab, man går ind i, er som i Narnia. Undskyld. Hav ind der. Fuck mig. Jeg ved fandme heller ikke, hvad det er. Hallo? Hvad er det, Jack? Han er lige der. Altså, lige ved siden af mig. Nå! Hej! Du er lige en træ herfra. Det er på grund af en grøn jakke, jo. I stedet for, at Jacob han skal gå frem og tilbage for at filme os to, ikke også? Så lad ham lige blive færdig med dig. Det tager jo lang tid. Ja, netop. Det er det! Okay. Det var så 6. slag, tror jeg. Nede i den stil. Jeg har aldrig været på disse kanter. Nej, det har jeg ikke haft til det heller ikke. Mads, du kan ikke lige gå over til målet, så jeg ser, hvor fuck jeg skal skyde. Jeg skal lige ud igen. Helt sikkert. Okay. Jeg kan høre mig. Ja, man kan også se dig. Hey! Woo! Herovre. Oh, fuck. Du skal ikke ramme mig. Er du sikker? Ja, tak. Okay. Ja. Oh my god! Er du med? Yeah. Oh, for helvede! Ah. Okay. Altså, vil du gerne have min knog fedt op i panden, eller hvad? Shoot me! Det er godt nok stramt lige her. Prøv lige, det... Prøv lige at se den kus, jeg skal op igennem. Ej, fuck, min monster! Det står på den anden side! Jeg ved ikke, hvem der er dum, dummer eller dummest af os tre. Ja, det er dum, dummer og dummest. Han er sjov, hva'? Nope. Nej, nu for satan. Ah!
Ved du hvad? Jeg vidste godt, du kæmper mod min bedstemor. Bare en, der er professionel, ikke? Så kan jeg sige, at det der, det var lort. Okay, hvad er det så nummer 8 skud? Jeg har ingen anelse om, hvad fanden du har gang i. Jeg sidder ikke. Ikke for tro. Jeg er ikke mål for helvede. Hvad laver du? Hvad, skal jeg holde den der? Ja. Og så siger han bare lige... Okay. Det der med, at vi skal tage 9 huller, ikke? Og det kan vi godt finde alt om. Oh shit! Oh. Oh. Så må jeg ind i Narnia igen. Må jeg godt gøre sådan her? Du skal skyde før, du rammer jorden. Du må gerne lave en, hvad hedder det, Hercules. Jeg offrer lige mig selv. Er I klar? Okay. Ja. Du er det mindste ikke privilegeret nok til at komme helt ind i Narnia. I mean, what the fuck was that? Jeg kan se den. Den er lige der. Ah! Jeg vil bare gerne ud. Prøv lige at vente. My bones. Okay. Den er lige der. Lige der, ikke? Nej, 2 sekunder. Jeg skal lige være sikker. Den er lige der, ikke? Hit me. Sgu ikke gør det, vel? Oh. Oh, shit. Der er lidt for meget knald på. Okay, jeg misser herfra, ikke? Jamen, det gør du. What did I say? Hey! Jeg fucker. Nej. Okay, hvis du misser den der, ikke? Jamen altså, i det mindste er jeg god nok til at faktisk at kaste herfra. Oh, I see. Det er... Det tog lidt længere, siden jeg havde regnet med. Skal vi ikke tage næste hund? Jo. Som man jo siger. Det ser jo noget, det går. Kan man stadigvæk se, hvad man laver? Ja, på den her skærm, ja. Christian, på klik. Oh. Oh. My shoes are getting wet here. Det er nummer 3. Hvad fanden? Hvor fanden er hul nummer 2? Jeg skal grave et. Der. Vi kan ikke finde hul nummer 2, så vi tager hul nummer 3. Og den er derinde imellem. Ja, det er endnu et skridt, vi skal ind igennem. Det var synd også. Jeg var så klar på, at du lige ville køle den op i hovedet på mig. Jeg lige lave en yeet. Jeg kan ikke se, den er der. Nå. Det var sådan de første 5 sekunder, der tænker man bare, wow, og så vælger vennen bare lige at ødelægge det, siger vi. Watch and learn, Bob. Bob? Who's Bob? Oh, fuck mit liv. Kom og skulle sikkert lige så langt, som jeg gør. Hvor går vi? Nej, jeg står. Yeet. Hvor er den? Ja. Ja tak, det er fint. Det er udmærket. Han tror, han er så pisseklog, mand. Ja, det må vi splittes om. Ja, han er trudelig. Hvad er det kulde sted, eller hvad? Ja. To. Jeg får fandme kuglestød, så ikke. Take it. Er det min? Nå, det er min. Og vent lige, inden du kaster. Så, nu kan du ramme mig. What about your legs, mate? And your penis? Så løber jeg sgu da bare ind i busken, for helvede. Oh. Bror, du kan kigge efter det hul hele dagen, du kommer lidt op, for helvede. Nej. Okay. Det er deres. Jeg er nødt. Lad være med det. Hold up. Wait a minute. Go. Det ligner, jeg skal smække hende virkelig hårdt. Hold kæft, det er godt kæft. Hvor er I? Det er flot smidt. Tja, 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 tja. Ready? Skal du se kongeslag? Hvad sagde du? Jeg sagde ikke noget. Den røg længere. Nej. Jeg sagde ingenting. Altså. Tænk jeg nok. Hold up. Jeg kan ikke gå bare dem samtidig. Hey, husk du har ramt Jacob i. Tror du, jeg er så dårlig? Nej, jeg ved det. Hold op. Fuck mig, mand. Hvad fanden er det? Jacob, du skal passe på. Jeg kan lige så godt advare dig. Fuck! Du har bare gjort sådan her, prøv at se. Fuck! Hey Chris! Oh, I mean, you were the one bragging. Jeg så det hul.
ikke bare kaste af hele huset, som ikke rammer vindue. Yeet! Oh my god. Hvorfor gør jeg ikke bare det hver gang? Hvor fanden er vi? Den knækker så. Vi har sko, ikke? Det skal nok blive sjovt. Ej, jeg tager jeg bare to. Jeg går fandme ikke over der. Er du sindssyg? Ja. Oh shit! Oh! I'm too fat! Altså, vi kom virkelig på afvej, fordi det er hul 12, der starter der. 1 plus 2, det er 3. Jo. Ja, så er det fucking ligegyldigt. Bacon. Åh, oh, shit. Ej, det er fint, så ruller den ud, ikke? Ja, den drejer rundt i cirkel, så kører den tilbage. Nej. Eller jo. Egentlig. Hold da kæft. Var ikke den, der var bagud, der startede med at skyde? Jo, og det er mig. Hallo? Hallo? Nej! Ej, dunk. Jeg troede, den ville sidde op i træet. You fucked wrong! Og jeg skal lige prøve noget. Jeg vil prøve at kaste ind under træet. Klar? Go. Oj! Oh, hvad så der, man? I got the biggest balls, man. Ah, prøv. Wait a minute. Jeg gør lige det samme. Ja, kom on. Du er så tæt på din fucking klammer, man. That's fine. Ja, det er fint. Så skal jeg sgu da igen. Ja, det skal du nemlig. Du er bærest. Ja, jeg sagde ikke noget. Nej. Bare, ej. Make noget sådan en trickshot. Hvad synes du så? Okay, alligevel. Hello? Vi skal sådan gå ret langt for at finde mig. Jeg lavede... Kys! Nej, jeg rammer sgu ikke dig. Kan du se, hvor det er der? Ja, kan du ikke? Ej, oh, fuck, det var tæt på, man! Du lige gør færdig, så du kan komme ud af min vej. Woohoo! Åh, der var det spændende. Jeg bliver lige færdig på professionel vis. Er I klar? Jeg bare lige spørge om noget, altså professionelt, er det udvekslet med amatører eller hvad? Jeg er ret sikker på, at når jeg tæller slagene igennem, så er det mig, der vandt. Serierne, de skal kommentere nede i kommentarerne og sige, hvem der vandt. De kan spørge noget til. Prøv. Okay. Vi laver noget helt nyt. I skriver i kommentar, hvem der lavede det fedeste under hele vores 3 målture. Og så den, der var sjovest. Jeg havde vidst det, ikke? But you didn't.